Åh, Benny rykker første divisionen. Så er vi i gang. Hvad så, du velkommen til med Jovo, og velkommen til episode 3 med FIFA 23 OB karriere. Ja, OB er rykket første divisionen. Jeg skal være lidt sige, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er lidt historisk, fordi det plejer til at være Lyngby eller Horsens eller Silkeborg, men OB. Nok med dig, Pia. Vi er tilbage med endnu en episode af min OB karriere. Og der skete nogle ting siden sidst, Hvis I ser sidste episode af min vej til toppen serie i Newcastle, så ved jeg, at jeg har siddet en mod, og den hedder Fifa's Realism mod. For det første så kan jeg tilpasse min træner. Der er over 800 items, jeg kan putte på ham. Altså det er lidt ligegyldigt, men altså stadigvæk, det er en fed feature. Så nu har jeg givet ham en OB trøje på, fordi why not? Men det vildeste af alt det her, det er, at der kommer så sindssygt mange nye game faces. Nej, jeg tror ikke, der er game face på nogle af mine spillere, på grund af, at de ikke er så... Altså, det er ikke de mest populære spillere. Så derfor så tror jeg ikke, der er kommet game face, hvis der er, så det sindssygt. Udover selvfølgelig Evan Ferguson, men han havde også før. Så tror jeg ikke, og selvfølgelig Kenneth Soho. Nej, vent. Soho har endda mistet sit face. Okay, sindssygt. Men hvis vi går ind på vores ønskeliste, og der er bare kommet et par flere spillere siden sidst, så kan vi altså se, at der er kommet et par. Sesko har fået game face, hvilket er super lækkert. Ahmed Hodžić fra Sheffield har fået det lækkert. Lindstrøm selvfølgelig, my man. En dag tidligere Brøndby legende, Honey Motherfucking Mukhtar. og Frandrup. Altså, jeg siger det bare godt, den mod her. Det, altså, den er hjertet. Også ham her, hvad hedder det, fanforeningen fra FCK, Rooney, han har også fået game face. Så jeg siger det bare godt, den mod her. Den er ond. Den er rigtig, rigtig ond. Men i sidste episode, der fik jeg spillet 2 kampe i Superligaen. Og jeg skal lige sige, det går... Nej, drenger, i sidste episode, der fik vi for alvor sat sæsonen i gang. Vi spillede mod Nordsjælland og Randers. Og som nok kan se, vi tabte Nordsjælland, og vi vandt over Randers. I dag med et rødt kort mod Randers, hvilket som er ret interessant. Men altså, det betyder altså, at efter 3 kampe, så har vi kun fået 3 point. Hvilket som ikke er fantastisk. Nej, desværre, eller jeg ved ikke så meget desværre, men den her mod her, jeg har installeret. Den gør også, at værdien på de her spillere her er meget mere realistiske lige pludselig. Det betyder altså, at en spiller som Kenneth Soho, han kun er 450.000 værd på markedet lige nu. Og derfor så er han egentlig ikke rigtig værd at sælge. Man kan sige, jeg skal nok stadigvæk prøve at sælge ham, og se om jeg kan få 1 million ind for ham. Men hvis jeg ikke kan få 1 million ind for ham, så er der ingen rigtig grund til at sælge ham, for så kan jeg lige bruge ham som backup. Og så er der altså sådan en del af jer derude, der gerne vil have, at skulle prøve at sætte Musa Jovara over på venstrebænken. Fordi det skulle han åbenbart gå op i rating af. Og jeg tænker, hvis ikke kan gå op i rating, så kan jeg altid sætte ham tilbage igen. Med venstre vinge er der nogen, der gerne vil have skiftet ham over til. Og med Evan Ferguson inden, så tænker jeg måske også, det er en fin nok mulighed for, at få ham ind i stedet for Breve. Fordi Breve er ikke dårlig. Han er bare ret lav rated lige nu. Men jeg vil høre dig, i dagens episode, så har vi altså nogle flere kampe. Og lige nu, der er vi i en situation, hvor jeg ikke rigtig tænker, at vi simulerer nogle kampe. Måske jeg kan simulere kampe mod Lyngby og Horsens. Vi spiller mod OB nu her. Hvilket som er lidt halv antiklimatisk, siden vi spillede mod min første episode. Men nu skal jeg spille mod dem igen. Nej, desværre så er Bjørn Paulsen, han kan ikke spille en kamp, som jeg også kan se, fordi jeg har fået kort. Det betyder altså, at vi ind i stedet for får... Vi har ikke nogen udskift for centerback. Faktisk fuldstændig glemt, vi har købt Paris. Og måske er det bare, at de har fået ansigter på grund af, at den der mod her, det giver vores gameface, men det giver dem deres profilbillede. Men altså, jeg kommer lige til at tage en brev, han spiller ikke venstrevinger, for vi købte jo, Paris fra Valencia der i stedet for. Men det er godt nok lidt interessant at se, at vi ikke har nogen udskiftet centerback. Det behøver ikke være vildt, det behøver ikke være Bisek, fordi han kunne lige så godt starter. Men jeg skal have en, der bare kan spille udskifter. Og det bliver i hvert fald ikke Victor Nelson. Jeg vil gerne prøve at gå efter Valmalone. Kan vi låne ham? Nej, okay. Det kunne jeg så lækkert, hvis jeg kunne det. Og man kan sige, han kunne sådan set godt blive fremtidig starter i stedet for Bjørn Paulsen. Altså lige nu har jeg bare brug for en udskiftet, men jeg tænker, hvis jeg prøver at lave en spillerbyttehandel her. Og så med en spiller, som jeg ikke bruger. Hæft, der er egentlig mange unge spillere i den her klub. Det gør sgu, altså det gør ondt at se på jo. Så hvis vi giver dem ham her, Charlie Hornemann, som somehow er samme. Han er mere værd end Sabi. Okay, det giver jo så ikke mening. Men vi giver dem ham, og 500.000 plus videre, så skal vi på 12. Går vi på det? Okay, de vil gerne bare have 800.000. Og en videre skal på 25. Okay, jeg tror faktisk godt, det kan lade sig gøre det her, hvis jeg lige skruer, den her lidt længere ned. 790, okay, der er stadigvæk lav spænding, så vi kan stadigvæk godt prøve at få den lidt længere ned her. 650, kom nu. 790, okay, jeg tror ikke, de går længere ned end det der. Men så siger vi 650, og så kan I få endnu en spiller, men I kan få den absolut værste spiller fra klubben. Vi kunne også bare give dem Kenneth Soho. Sammen med 500.000. 550.000, videre slags super 20%, og Kenneth Soho. Okay. Så de har bare lige sagt nej til pengene, det er i orden. Okay, sidste bud. 700.000. 700.000. 740. Okay. De er fandme svært betalt, eller for hele business med FCK, men altså, vi tager det. Drenger og piger, det ligner udenbart, at vi får FCK til den der Valdemar Lund. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke kan låne ham ind. Altså sådan lidt, jeg synes, en ting, jeg håber, der kommer til næste års FIFA eller EA Sports FC, det er, at det bliver lidt nemmere at, låne spillere, for jeg synes, der er alt for mange spillere, hvor man bare ikke, altså det bare ikke kan lade sig gøre overhovedet, reagere med dem, altså agere lån med dem. Hvilket spil kan blive. Jeg vil gerne have rotation.
Det er i orden, så bliver han ikke sur, hvis han ikke får nok spilletid. Ikke den højeste løn, sindssygt, det er jo godt nok PR. Valdemar Lund er officielt et i klubben. Det betyder altså, at den gode Valdemar, han kommer ud i stedet for... ja, fordi Mikkelsen, han spiller højreback, han kunne man godt sætte i stedet for Paulsen. Men jeg kunne også godt bruge det udskift. Jeg tror, vi skal se, om det enten skal være jeg tror, vi har med Tonkia. Vi har en ret bred tub. Vi har ret mange reserver her. Jeg tænker, Tonkia og Mane, dem vil jeg have lånt ud. Måske også Max Finger. Jeg tror måske, det er tre spil, jeg gerne vil låne ud. Altså, jeg ved godt, lånet det spiller, det er fucked. Og uanset hvem du låner, så altså, der kommer aldrig nogensinde ordentligt bud for den tid på klubber, der er meget bedre. Altså, det er sådan et hold som OGC Nice, der kommer og byder på mig, og så får han aldrig spilletid, og så går det ikke selv op i rating. Men altså, det kan de være, det fikse næste år. Forhåbentlig, vi kunne så penge. Men Valdemar Lund, han får altså en kæmpe opgave fra start af, og det er simpelthen, at han skal, ja, han starter med, hvad hedder det, skal starte inden. Ja, jeg ved det lyder fint. Hygge og Lange og Pia, kamp imod OB. Vi skal have vendt skuden, fordi at efter de første to episoder, kun med 3 point, det er ikke fordi det er kønt, men here we go. Tid til at se Evan Ferguson i aktion og Valdemar Lund. Hvad kan de gøre? Forhåbentlig så kan Evan Ferguson score sit første mål. Forhåbentlig kan man, altså hvis han bare kan blive bedre end Jovara. Godt, måske er der. Så er der plads til Sabi her på siden. Ferguson løber en offside. Det er Jordan, der lever endnu dog. Tverskov op til Ferguson. Og der er offside på måske der. Come on. Så hvis de har offside tag, og de pisser mig af. Godt, måske er der. Jeg siger det bare, måske har en god kamp indtil videre. Men here we go. Van Pettis. Lægger den igennem til jamen altså. Altså straffe. Fuck det spil her, seriøst. Valdemar Lund. Straffe i sin debut. Ej. For helvede, hvor er det oppe i bakken med OB. Han skyder til venstre. Han skyder i midten. Den her kære mod, ærligt. Jeg siger det bare ikke. Den er lang. Man kan sige, at det er det samme med AGF. Første sæson i AGF var heller ikke køn. Og så faldt det på plads efter anden sæson, men altså... Vi har sikkert heller ikke midlerne til dem her i går. Frem Peters. Kan han gøre noget her? Op til Ferguson. Og bum! Hvad? Han redder den første gang og anden gang. Der teleporterer den simpelthen bare igennem OB's... altså jeg siger bare... Jeg synes ikke, det er færdigt der. Men hold kæft, hvor er det også uheldigt, at vi ikke skruer på den der. Plads til Sabi. Skyder bare selv med Sabi her, danker Per. Bum! Så står der 1-1. There we go. Jeg siger det bare, gør lidt træls, at det også skal udligne. Men altså, det vil sige, det er selvfølgelig også træls, hvis OB udligner, kan man sige. Det er lidt ligegyldigt, men altså... Vi er tilbage i kampen, og there we go. Det er været ret lækkert, hvis vi kunne bringe os selv foran nu. Men nu ved vi godt, OB løber ned og scorer, så udligner vi bare igen senere. Men there we go, danker Per. Sabi. Jeg er glad for Mansell, han ikke kan hoppe til siden. Det hjælper rigtig meget på det. Og there we go. Sabi gør det til 1-1. Jeg var lidt i tvivl om, at jeg skulle sætte den ind til Ferguson, eller jeg bare skyde selv. Men jeg tænkte, at der er nok større chance for, at jeg skruer med Sabi. Det er hans første mål. Jeg troede faktisk, han havde scoret, men nope, there we go. Så har Sabi også gået på scoretavlen. Hvilket som lækker, men jeg gad simpelthen godt have Ferguson kom på scoretavlen, fordi... Hvis vi kunne få en angriber, der gør at bange mål ind, det ville være lækkert. Nu skulle lige gå væk. Godt, jeg skal ikke bare, jeg elsker måske der. Okay, jeg skulle lige se, om vi kunne få et eller andet kontra lige til aller sidst her. Men der er jo godt langt på første her, done. 1-1, jeg skal bare sige, at det ligger meget, det er en åben affære. Det er sådan lidt, OB kan score, vi kan score. Jeg håber selvfølgelig på det også, taget betragtning af, at jeg er OB-manager. Det giver vel lidt sig selv, gætter på. Okay, måske er der, han er søgt en mur. Hvis ikke det er på grund af, at der var 3 OB-spillere, han skal tage sig af på en gang, så er det, så er det sindssygt lækkert det der. Men her går. Helinus kommer igennem. For helvede! Ja, det er uanset, hvor meget jeg spammer cirkel for ligesom at prøve at lave en blokering der. Altså, Valdemar Lund, jeg kommer til at løbe det, altså... Jeg troede, jeg ville tage et træk om bagved til højre, så jeg tager Valdemar Lund og begynder at bevæge ham til højre. Så tager idioten kraftigt med træk til venstre, og så er der bare frit mål. Og selvfølgelig kan målmanden ikke lave andet end at bare lægge sig ned, så det er svært. Altså, jeg tror aldrig nogensinde i mit liv, jeg har været... Jeg tror ikke, jeg har haft en FIFA-karrieremål, hvor jeg har været så utilfreds med et hold, som jeg har lige nu. Altså, det er lidt... Ikke utilfreds med holdet, men altså, jeg er så langt fra den trup, jeg gerne vil have. Problemet er bare, at vi har ikke midlerne til at gøre noget, og med det hold OB har i forvejen, så er der ikke meget at gøre med, men altså, vi kan selvfølgelig stadigvæk prøve at gå ældre end ham. Her går Frans Pattas. Ligger han den i dybden til Nathan Ferguson. Det er en god aldering, det der. Så skal bare lange hjørne der. Rigo Dange Pia, han tager for langt træk. Ja, det går... Nå, jeg siger det bare godt. Ferguson, jeg er ved at betrøje det ham. Giver du ikke godt? Hvorfor er det deres mål, man må hoppe til siden, men ikke min? Det er ikke fucking fair. Straffe. Skulle lige så sige, gør. Hold da kæft. Og der er der rødt kort. Okay, det er vores mulighed for at vinde kampen 180 grader, drenger Pia. For rødt kort. Vi får straffe. Nathan Ferguson der.
Ja, du skal da godt nok også bare fuck af med det, skal du. Det er godt. Okay, den er godt, den er. Ud til højre, drenger Pierre. Bum! Nathan Ferguson gør det. Han scorer sit første mål. Og det bliver intet andet end et fucking straf. Vi bliver ude til OB-fans. De skal bare have at vide, at de er nogle røvhuller. Altså, jeg callede den, gjorde jeg ikke. Jeg callede legit. Jeg sagde altid, da vi udlignede 1-1. Vi kommer bagud 2-1, så skal vi udlignede 2-2. Det er det, der sker nu. Men drenger Pierre, nu står vi i den situation, at OB, de har 10 mand på banen. Vi har stadigvæk 11 mand på banen. Og nu kommer Christensen ud, ind kommer Mane. Og så er spørgsmålet bare, om ikke godt vi lige kan tage advantage, at vi har en ekstra mand, og så lige gøre til 3-2 og vinde en kamp her. Bro, de har 10 mand på banen. Bro, de har... Jeg kan ikke det spil her. Bro, der er to spillere, der står i vejen for bolden, der kommer ind over. Og alligevel så ryger den hele vejen ned til fødderne for hvad? Det er Andersen igen. Synes, hvad? Det er spil. Det er 10 mand. Og ram for helvede, jeg har ikke fucking ord. Okay. 3-3. Altså, det bliver ikke mindre åndssvagt, det her. Vi har 3 gange været bedre i den kamp her. Og alligevel så ligner det faktisk, at vi kan få et point her. Det er stadig bare... Det er pisse om vej i det mål, de fik det til 3-2, fordi jeg har 2 spillere, der står ind i vejen, og alligevel så ryger de igennem den. Plus de får den chance, de kommer... Det er hver eneste gang. Hver eneste gang, de laver et lille indlæg fra den mest skarpe kant... Nu skal jeg snakke dansk. Det er ligegyldigt hvad. Der ryger altid lige præcis ind til den spiller, der står åben, og så er der helt frit mål til, at bare lige skal daske den ind. Nu skal de, hvis de skruer til 4-3, og så smadrer min controller. Min controller er søs, jeg siger det bare godt, du skal være glad for, at du lever det. Men jeg kan så sige, at jeg kan ikke ødelægge min controller, for jeg har kun 1 PS5 controller. Men her går Sabi, det er ikke kønt, men her går Ferguson. Kan han fortsætte løbet? Det kan han. Okay. Ferguson her. Lægger han op her. Bum! Drenger og piger. Vi har lige vendt. Okay. Den her kamp, den gik ikke mening. Der står 4-3 nu. Der står 4-3. Jeg tager det. Så vi var bagud 1-0. Så udligner vi til 1-1, så er bagud 2-1, så udligner vi til 2-2, så er bagud 3-2, så udligner vi til 3-3. Nu fører vi 4-3. Jeg tager det. 3 point i 3 point. Det er fint. Nå, jeg prøver at skyde op i målet. Men der kunne drakke af piger. Fuck en kamp. Jeg tror aldrig, at jeg har været vidne til noget så nervepigende som det der. Vi tager sejren, men fuck, hvor er det ikke kønt. Vi får et bud her om at lege både Ejdum og Minte ud. Ja, den siger jeg jo sådan set ja til. Man kan sige, at det er den klub i Polen. Han får nok aldrig spilletid, fordi de er for gode til ham. Og det samme med Ejdom, men altså prøv at høre. Jeg afslutter den. Okay, fuck, jeg troede det var et leje for at købe. Jeg troede det var bare et normalt lejetilbud, men det var det ikke. Okay, sindssygt. Men altså, mindst lige, han skal til Polen. Han får nok aldrig nogen spilletid dernede, men altså, han får lige ikke noget spilletid her, så han kan lige så godt ringe dernede. Vi har en kamp mod FCK, og for some reason har vi flere point end dem. De har haft en virkelig dårlig start til sæsonen. De har kun vundet én kamp, uafgjort én, og så de tabt 2. Sindssygt. Vi har også været os op i top 6, hvilket som er lækkert at se. Vi har så kun spillet 4 kampe. Altså vi kan se, vores mål imod statistik, den er den næst værste. OB er den eneste, der har en værre. Så hvis jeg kan begynde at lukke færre mål ind, vil det være rigtig lækkert. FCK, de har stadigvæk et fantastisk hold. Altså Cornelius, jeg skal se, hvordan jeg kan lukke ned for ham. Men altså, det bliver interessant. Har Paulsen stadig rødt kort? Du siger til mig, at Paulsen, han somehow stadigvæk er suspenderet. Hvilket så vil sige, at Valdemar Lund skal spille mod hans gamle hold, hvilket så er fair nok, men altså, wow, okay, sindssygt. Men der er i hvert fald kun en ting at gøre, og der kommer jeg med kampen. Ferguson starter ind. Jeg var ikke tilfreds med hans kamp sidste gang, men altså, i de sidste 30 minutter, der fik han 2 mål og en assist. Så det tager jeg. Men så her går kampen mod FCK. Lad os se, vi kan gøre noget. Der rammer på bolden. Han har fået gameface med den mod her, by the way. Men det er ikke det, der skal fokuseres på lige nu. Nu skal det fokuseres på at vinde den kamp her, og den her bold, den går lige til Ivancevic. Sindssygt. Ivancevic og Muscata kan jeg godt lide. Altså hvis vi kunne få, Ivancevic, Muscata, begge to, som, altså hvis vi kunne klone dem og sætte dem op på den anden side også, så ville synes, vi have det bedste forsvar. Men her går Ferguson, lægger den over til Christensen. Christensen beholder bolden. Den er død, den her. Sjæl væk. Skal se, vi kan lave et indlæg her, ind over til Ferguson. Det bliver i stedet for til, det bliver til Ferguson, det ved jeg ikke, hvad jeg snakker om. Så siger det bare ikke godt. Evan Ferguson, der er lidt mere sprul i ham, end der var i Juvada. Så det kan jeg godt lide. Det er en god taktik for Tverskov. Here we go. Så vi kan lave den anden ende. Sabi her til Muscata. Spørgsmålet, kan Muscata komme forbi Christensen, han hedder Sørensen, nu skal jeg stoppe. Here we go. Han er faktisk ikke meget hurtigere. Men han kommer forbi. Lægger han op til Ferguson der. Drenge Pia tager et træk her. Finesser. Den kunne Krabata sagtens bare have taget den der. Den kommer lige på Krabata. Jeg er ikke sikker på, hvorfor det er, han vælger. Altså, den skal du bare samle op, jo. Han vælger simpelthen bare lige at daske den ud til siden. Rasmus Falk, lige ved at score imod hans gamle klub. Det gør han heldigvis ikke den her gang. Bernard har styr på den.
Schilbacher. Bernat, han har haft nogle fine aktioner mod AaB. Lukket godt nok 3 mål ind, men det er en anden side af sagen. God redning der mod Falk. Kan han gå væk? Kan han gå væk? Kan du gå væk? Kan du gå væk? Altså, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget. Skruer i så fucking spidsen vinkel. Og there you go. Gonsalves. Bring FCK foran, der røg clean sheet. Og endnu en gang, vores mål mod statistik, den bliver bare værre. Kan vi lige få noget her i en halvlejen? Evan Ferguson. Bare skruer langt hjørne. Åh, Sørensen. Det er Bøjlesen. Fuck dig. Bøjlesen kommer selvfølgelig til at komme lidt blokeret der. Jeg trykker. Det er i orden, at virker som her nu. Så er vi her. Bare skyd. Ja, det er klart. Det er klart, når der er så mange fucking lortspil. Halvlej, jeg siger det bare godt. Ferguson, han har ikke meget pace. Men altså, Bøjlesen. Er Bøjlesen hurtigt nok til at kunne løbe? Altså, for helvede, kom on. Sådan. 1-1. Ferguson måltavn igen. Jeg siger det bare godt. Jeg kan godt lide Ferguson, man kan sige. Havde ikke skruet den, så altså, nok også blevet en lille bitte smule irriteret. Men altså, there you go. God bold fra, jeg tror det er Sjælvig ind til Fryg her. Over til Ferguson. Kort i hjørnet. Bum. 1-1. Vi er tilbage. Jeg synes også, vi har fortjent det. Vi har været bedre end FCK hele kampen, synes jeg. Og jeg skal bare lade være med at presse for hårdt på forsvaret. Jeg skal bare lade være med at skubbe for meget opad. Så kan det være, jeg kan holde den. Men altså lige nu, jeg synes jeg godt, vi har fortjent at lige få et mål med til 2-1. Bare lige et cheeky lille mål til 2-1. Jeg skal være lidt sikker. Jeg troede faktisk, det var Cornelius igen den kamp, jeg skulle lukke ned for. Det bliver jo i stedet for her Diego Gonsalves. Fuck, han er da træls. Men her går Sabi. Over til Ferguson. Okay. Den lever endnu. Okay, altså, vi har været her før, drenger og piger. Vi har været her før. Jeg skal også være lidt sikker. Jeg prøvede at stikke den der fra Ferguson op til Sabi. Og man kan sige, det virkede somehow. Den blev egentlig taget af forsvarsspiller, men somehow mistede han den igen. Og there we go. Sabi gør det til 2-2. Det bliver endnu en kamp med en helvedes bedste mål. Men altså prøv at høre. Jeg er kommet til et punkt, hvor jeg er ligeglad med mange mål, vi scorer hver kamp, så længe vi kan få point fra dem. Det eneste, jeg bare skal prøve at se, om vi kan lukke ned for, det er ham der Diego fucking Gonsalves, fordi han pisser mig seriøst af. Han kan godt blive Sjælvig, fuck. Jeg gider ikke, der skal score så mange mål i kampen her længere. Nu stopper det. Okay, så nu ligger vi i en situation her. Hvis Jovald han scorer nu, så er det her sindssygt. Men here we go, drenger og piger. Here we go. Jeg hader mig selv. Jeg prøvede at lave en stikning, for jeg tænkte, fuck, jeg var fri. Men selvfølgelig kommer der en der er 3-2. Jeg skal bare skudt. Hvorfor skød jeg ikke bare? Det er fordi, jeg har simpelthen ikke tiltro til, hvor han kan sætte den der ind. Han. Nej. Jeg skal sætte Seager. Det der, jeg gør, det er lige præcis det der. Det er lige præcis det der, jeg mener med, jeg synes, det er åndssvagt, det her. Bolden flyver legit igennem min forsvar. Altså, prøv lige over det, jeg gør. Den ryger igennem Ivancevic. Den ryger igennem Valdemar Lund. Og så lige over til 2 FCK-spillere. Heldigvis, så kommer der et skud. Fra Seca, tror jeg, det er det. Det er Gonsalves. Det er kraftedet ved Gonsalves, der skyder der igen. Hvis jeg havde skruet, der gør sindssygt. Men Bernard, sig det bare godt. Nogle gange så hjælper det bare at lægge sig ned. Jeg havde ikke 3-2, så havde jeg skudt en eller anden. Den ryger altid lige pludselig. Altså, det er det, jeg hader. Det er hver eneste gang, de kommer fra siden af, og de lægger den der, forholdsvis flad indlæg. Hurtigt flat indlæg. Og din forspiller tager ikke nogen af dem, og så ligger den lige præcis for fødderne af en CK-spiller, og så kan jeg bare sætte den ind stille og roligt. Men her går. Alassana, kan han gøre noget her? Det er Mane. Jeg ved ikke, hvorfor han hedder Alassana, men det er fint. Her går. Løber. Der er masser af pace i ham. For some reason står Bøjlesen op. Jeg tager det. Denne gang laver jeg ikke den samme fejl. Der kan blive her. BUM! Vi gør det igen. Jeg kan ikke fatte det. Bro, vi er bagud så mange gange mod AaB. Og så i allersidste par minutter, så vender vi alle tingene og gør det til, en sejr. Vi har lige gjort det samme mod FCK. Det er en tro kopi af AaB-kampen. Vi er bagud 2 gange mod FCK. Vi udligner hver gang. Og lige sidste chance i sidste kamp. Jeg kan ikke snakke dansk. Jeg er tom for ord. There you go. Alassana Mane gør det. Hedder han Alassana eller Alissa? Jeg er faktisk ikke sikker. Men Mane gør det i hvert fald til 3-2. Og hold da kæft, der er blevet skruet mange mål i kampe her. Det er sindssygt. Vi skal bare ikke lukke flere mål ind nu. There you go. Det er Manes første mål i AaB. Det er i orden. Det virker.
Ja, han tager et gult kort. Det gør han gerne. Hvis vi stopper spillet, og vi får hele vores hold ned i forsvaret, så det er fint, ikke? Sidste chance til FCK. Vi skal bare sørge for, at den ikke går ind. Den har Valle Malone. Sådan. Væk med den bold. Vi var der. Fyr den opad. Og der går drenge og piger. Vi slår FCK. Så nemt skal det gøres. Vi nakker næste ro på tropperne. Og der går drenge og piger. Valle Malone skifter til FCK. Nej, han skifter fra FCK til OB. Jeg kan ikke stå her, hvis jeg står med at snakke nu. Og det betyder, at vi ligger på en anden plads lige. Samme første. Man kan selvfølgelig sige, hvis Lyngby vinder, eller AGF vinder, så ligger de på første. Men altså, stadigvæk. Vi ligger på den samme første lige nu. Vi får et tilbud her med live, hvad hedder det, finger til Ibiza. Jeg tror selvfølgelig, jeg siger ja til det. Jeg tror igen, han får ikke spilletid, fordi han er ikke god nok til at spille der. Det er lidt træls. Altså, jeg har sagt det mange gange, og jeg siger det gerne igen. Hver eneste gang, der kommer et lån, det er altid lige præcis klubber, der er lige præcis er for gode til, at de ikke kan spille. Så får de noget spilletid i klubben, de går ikke så meget i rating, og så er det spild. Men altså, prøv at høre, han får ikke andre bedre bud, så jeg tager det der. Så jeg mindste lånet ud til Piast Gliwice i 12 måneder. Forhåbentlig kan han gøre et eller andet. Jeg håber det. Så er Pettis i stand til at skifte position om til venstre vinge, og han går ikke op i rating af det. Jeg siger det bare godt, der er ikke noget mere demotiverende, end når en, man har konverteret spiller om til, hvad hedder det, en ny rolle, og han så ikke går op i rating af det. Det er, det er træls. Så er der kommet enighed her med live, hvad hedder det, vi har fået et bud. Ja, prøv at se det der mere. Alassane Mane, han kommer ikke til at få spiltid i Klub Brygge. Jeg har ikke engang nogen grund til at tage den. Max Finger ser der ud til at smutte til Ibiza, men altså, hvorfor er det Brygge? Han får ikke spiltid i Brygge. Kom nu med en klub som, altså, jeg ved ikke, Lyngby eller sådan noget. Så får han sindssygt meget spiltid. Kom med dem i stedet for. Vi har kamp mod Viborg, som jeg tænker, vi spiller i næste episode. Lige nu, der ligger vi på, okay, hold da kæft. Så AGF vandt deres kamp, Lyngby vandt ikke deres kamp. Og Lyngby har faktisk tabt to kampe i streg nu her. Men altså, vi kan se lige nu, at hvis vi vinder over Viborg, så rykker vi altså hele vejen op på en anden plads. Man kan selvfølgelig sige, at FC Nordsjælland Silkeborg har stadig heller ikke spillet kamp endnu, så det kan selvfølgelig være det ender sig. Men altså, vi ligger fint. Vores mål imod statistik er nu samt den værste ved AaB, ikke længere bare, hvad hedder det, anden værst. Vi skal se, at vi kan lukke nogle færre mål ind. Vi har stadigvæk scoret anden flest mål, FC Midtjylland ligger over os. Men altså, hvis vi begynder at lukke færre mål ind, så vil det være rigtig dejligt. Men altså, vi tager sejrene i de kampe, vi spiller, så jeg tager det. Men hvis piger, det her er også video, hvis I godt kan lide den, må like og spille like, subscribe hvis I er nye. Og ellers ikke så meget at sige, bare ses i næste video, men peace. Hold kæft, det er en hurtig outro, jeg lavede der. Hold kæft.